Så går vi i gang med den sidste valgmøde til kommunalvalget, som skal ske her i Nuuk, her fra Nuuk. TV-seere og radiolyttere, følg godt med her. Dem, der skal under kværnen i denne valgkamp, de er helt forberedte. Og velkommen alle sammen til lyttere og seere til valgmødet i dag. De skal skifte kompetenterne, kandidaterne til kommunalvalget. De skal skifte 3 gange i løbet af valgkampen her. De brugte ord kan ses på kanalen. Og, man kan følge med på grønlandsk i kanal 1 og på dansk i kanal 2. Partierne får indledningsvis mulighed for at komme med indledning i 1 minut. Og derefter så går vi over til vælgernes spørgsmål. Men før vi går til spørgsmålene, så giver vi partierne mulighed for at indlede 1 minut hver. Når jeg siger Daganna, så kan I begynde med jeres minuts indledning. Og vi starter med Inuit Ataqatigiit Avar Olsen. Værsgo. Tak. Kommunerafik Sommersår, der er familievenlig, der har plads til forskellighed, tryg tilværelse for børnene og under udvikling. Fra Inuit Ataqatigiit, der står vi frem for at skabe en stabil udvikling i Kommunerafik Sommersår. Vi tror på, at forskellighed er en styrke, og på den baggrund, på baggrund af vores forskellige oprindelsessteder, og ved deltagelse som det centrale, så vil vi altså udvikle et sundt liv. I Inuit Ataqatigiit, der har vi helt klare målsætninger for de kommende år. Vi har en håndgribelig plan, og ikke mindst, dem, der vil bo i vores kommune, dem ønsker vi at byde velkommen. Tak. Og det var lidt under 1 minut. Og så går vi videre til Atassut Qulutangor Bertelsen. Værsgo. Kære vælgere og tv-seere, fra Atassut, så har vi 4 kandidater i Kommunerafik Sommersår. En Kommunerafik Sommersår i udvikling støtter vi fra Atassut. Og de andre byer, som er agterudsejlet i udvikling, der vil vi arbejde for, at de også får en udvikling, der er hensigtsmæssig. Erhvervsudviklingsmæssigt en optimal service. Fra Atassut, der ønsker vi en lige service til alle byer. Og en udvikling af muligheder for børn og unge. Reel servicering af befolkningen på tæt hold ønsker vi. Så derfor fremlistede jeg nogle af vores målsætninger. Jeg vil arbejde med mennesket som centrum. Tak. Og så går vi videre til Nunattaqitornai. Johanne, værsgo. Fra Nunattaqitornai, der har vi målsætninger, at et hvert person har rettigheder. Jeg er den eneste kvinde, der står som kandidat blandt 4 kandidater. Fra børn til unge og til de ældre. Vi vil altså opnå lige rettigheder for alle generationer. Trygge hjem, trygge alderdomshjem, trygge forhold for handicappede. Dem har vi også i vores program. Lovgivningsmæssige rammer, der er tilpasse, arbejder vi for. De 4. Vi anser de 4 store kommuner for ikke lykkedes. Vi ønsker også en opsplitning af storkommunerne. Det har vi også taget
med i vores valgprogram. Og ligeledes, at de lovgivningsrammer. Tak. Så gik tiden, og så gav Karl Frederiksen, Naleraq. Værsgo. Tak. Fra Naleraqs side, så går vi til valg. 13 kandidater til valg. Fra Naleraq, der er vi ikke i tvivl om, hvilket valgprogram vi har. Nuuk. Jamen, vi vil væk fra den næsten ordentlige udvikling af den største by, Nuuk. Man planlægger i høj grad, at vi skal blive op til 30.000 borgere i Nuuk. De daglige forhold er blevet agterudsejlet. Hvis vi ser på vejtrafikken, det virker som om, at der ikke er en ordentlig planlægning omkring trafikken ude i byen. Vi er ikke i tvivl om, hvad der skal rettes op her i byen, og byggeriet skal bredes ud til kysten. Andre byer inden for Storkommunen, de skal også medtages i anlægsprojekterne, synes vi. Tak. Det var 1 minut, og så går vi til Siumut. Anne Egede Mathiusen. Værsgo, Anne Egede Mathiusen. Tak. Vi stiller til valg som 22 kandidater fra Siumut. Så jamen, vi har veluddannede iblandt kandidaterne fra Siumut. Og fra alle lokationer i Storkommunen, foruden i Qaqortoq, som kandidater til valgkampen her. Jamen, vi vil opnå en tryg sommersår, således at alle befolkningsgrupper, ældre, unge, handicappede, de kan få en tryg tilværelse. Det er det, vi står frem for. Vi finder en sund udvikling i hele kommunen, hensigtsmæssigt og erhvervsmæssigt, og fiskeriet skal også udvikles optimalt. Tak. Det var lidt under 1 minut, og så går vi videre til Demokratiet. Nadia Olsen, værsgo. Kommunerafik Sommersår er meget langstrakt. Der er mange, der gerne vil flytte til Nuuk. Og øgelsen af befolkningen i Nuuk gør, at vi gerne vil opnå en god udvikling. For det vil have en stor nytte for alle i kommunen, i bygder, i byer. Selvstændige virksomheder skal altså være primus motor. Det vil være det bedste. Vi ønsker alle sammen velfærd. For at opnå det, så har vi ikke nok økonomi. Så derfor arbejdsgivere og virksomheder, der selv kan skabe lejligheder, lad os skabe disse, således at de private, de arbejder for udviklingen, således at de har frihed til at udvikle sig, som de ønsker. Tak. Og tak. Og således kan vi gå videre til spørgsmål fra vælgerne. Første spørgsmål handler om fiskernes vilkår her i Nuuk. Og jeg kan nævne, at i Kommunerafik Sommersår, så er der afsat 1 million kroner årligt fra Kommunerafik Sommersår til fiskere og fangere. Og fiskerne i Nuuk, de indbringer 80 millioner til Nuuk alene. Så derfor er fiskerne gode støtter for skattepengene her i Nuuk. Og til dels har Fiskerforeningens formand, Jobe Heilmann, lad os lige høre ham ad. Der er mange problemer her omkring. For eksempel i vores arbejdsplads. Det er kun et fåtal af fiskerne, der har mulighed for at deponere her. Mange fiskere har ikke depotforhold. De er nødt til at placere den på må og få rundt omkring, og det er meget anstrengende forhold. Så derfor vil vi gerne opnå, at flere fiskere, ja, gerne alle fiskere, får tildelt gode depotforhold året rundt. Det har vi behov for. Hvem vil arbejde for, at vi opnår dette?
Tak. Hvem vil arbejde for bedre depotforhold for fiskerne her i Nuuk? Fra Siumut. Først vil jeg lige rette på, jamen der bliver ikke kun afsat 1 million kroner til fiskerne, og der er flere, der bliver afsat, og ikke kun 80 millioner bliver ikke indtjent. Det er kun 4 fiskearter. Der opnår vi 167 millioner, får vi ind på skattepenge fra fiskerne. Og når vi når til depotforhold, ja, det er mangelfuldt. Så derfor, hvad disse angår, vil vi snakke sammen om at opnå forbedringer omkring. Jamen, vi skal finde arealer til placering af disse depoter. Jamen, der kan vi snakke om, hvor vi skal placere det. Den nordlige bugt kan benyttes eksempelvis til disse depotforhold for fiskere. Jamen, hvor skal milerne komme fra? Jeg sagde allerede før, at de penge, de skattepenge, vi får ind fra fiskerne, det er 167 millioner, så dem kan vi meget vel hente milerne fra. Og så Martine Lund, Karl Frederiksen, værsgo. Tak for spørgsmålet. En del af IA's fremlæggelse er at en plan for kystnært fiskeri. Der står intet om disse forhold. Jeg mener, der er behov for det. Jamen, det viser jo, at man har ikke samarbejdet med fiskerne omkring denne planlægning. Så derfor vil vi deltage i opnåelse af bedre depotforhold for fiskere. Jamen, vi snakker om afsættelse af miler her. Kommunerafik Sommerså har en plan om, at i Kuaningui, der skal de benytte op til 300 millioner. Men i hovedstaden, der er der planer om at afsætte 25 millioner de kommende 3 år. Vi mener, at milerne bør altså benyttes til opnåelse af bedre målsætninger. Jamen, hvad med milerne? Det forholder sig sådan. Kommunerafficierne så cirkulerer med op til 2 milliarder årligt. Det er inden for disse cirkulerende milliarder, vi gerne vil skabe forbedringer. Vi snakker legepladser og andre forhold. Der er behov for ændring her. Vi må altså være bedre til at prioritere de afsatte midler. Tak. Og det mener I, at vi skal gøre. Tak. Og nu er det Johanne. Tak for spørgsmålet. Herfra, der finder vi det vigtigt, at gode rammer, der er tilpasset grønlændere, ikke bare, også i andre byer, og ikke bare her. Vi har en langstrakt kommune. Man ser for lidt på andre byers forhold. Vi ser alt for lidt på de andre byers forhold. Også deres fiskere, de vil også gerne fiske. Dem må vi også medtage, fordi kommunerafik som så er ikke bare Nuuk. De har også behov for depotforhold. De har behov for indhandlingsforhold. Jeg behøver ikke nævne enkelte byer, fordi der er også mange bygder. De skal også medtages. Deres udstyr trænger også til forbedringer. Så derfor finder det vigtigt at finde midler til afsættelse, således at vi opnår rammer, der er tilpasset af grønlænderne. Så I vil først undersøge de midler, der skal findes. De midler, der skal findes til forbedring af depotforhold, de skal findes selvfølgelig. Jamen, man kan forestille sig, at måske fiskerne kan afsætte deres 2% til deres egne depotforhold, således at vi finder midlerne mere optimalt. Tak. Og Nadia Olsen, Demokratisk, værsgo. Fiskerne her i landet. Det er jo fiskerne, der tjener de fleste miler her i landet. Jamen, de depoter, som fiskerne har behov for,
De er medtaget i en sektorplan. Men her må vi nævne, det er blevet alt for almindeligt, at vi bare venter på, kommunen skal skabe forhold. Lad os se i andre kommuner, der er altså fiskere, der selv afsætter midler til at opnå bedre forhold for dem selv, til overtagelse af arealtildelinger for eksempel. Du mener altså, at fiskerne må selv arbejde for at opnå bedre forhold depotmæssigt. Jamen, her må vi dele det op i 2 dele. Erhvervsforhold skal vi sørge for, men selvfølgelig bådebroer. Vi har en målsætning i kommunen om at øge antallet af bådebroer, men den der med at bare vente på, at kommunen skal gøre tiltag, det er ikke sundt for nogen. Fiskerne kan jo også selv investere i forbedringer for deres egne forhold. Lad os som samfund arbejde mere derhen af, så vil vi opnå de bedste resultater for alle. Tak. Jeg kan nævne, der blev sagt, at fiskerne må selv opnå det, men der blev sagt, at Kommunerafik Sommer så opnåede 42 millioner overskud i 2019. I Varer, vil I støtte bedre depotforhold for fiskerne? Tak. Ja, selvfølgelig. Jamen, det er jo. Der er blevet afsat 10,3 millioner på et år til denne målsætning. Det er også medtaget i en sektorplan, i budgetterne omkring sektorplanen. Jamen, arealerne, de er til at finde. Fiskerne og fangerne, de er medtaget i sektorplanlægningen. De er udarbejdet i samarbejde med fiskere og fangere. Jamen, delagtiggørelse skal være det centrale. Det vil vi deltage i for at opnå de mangler, der findes opnås. Fiskerne føler tit, at kommunen har glemt dem. Det er en minimal plads til op til 130 fiskere. Ja, altså. Desværre. Jamen, det er sørgeligt, at hvis de skal føle det sådan. Men selvfølgelig delagtiggørelse, samtale, for at opnå udvikling i kommunen. Men selvfølgelig har kommunalbestyrelsen bestemt, ikke for længe siden, vi skal altså, hvis delagtiggørelsen har været alt for minimal, så skal vi gøre noget for det. Altså, sommer business. Der er der allerede en mulighed for, at fiskere og fangere kan få rådgivning. Og det er den vej, vi kan opnå delagtiggørelse. I lover delagtiggørelse af aktørerne. Yes. Og så Adasut har I måler om delagtiggørelse fra Adasuts side. Der støtter vi fangere og fiskeres erhverv fuldt ud. Når vi får medlemmer ind i kommunalbestyrelsen, så vil vi samarbejde med fangere og fiskeres foreninger for at opnå de bedste resultater i samarbejdet. Og de behov, fiskere og fangere har, så må vi som folkevalgte samarbejde for at opnå løsninger og opnå forbedringer af deres forhold. For eksempel med henblik på opnåelse af depotforhold for alle fiskere og fangere. Jamen, der skal vi fra der anstrenger os for at opnå disse. Tak. Og da spørgsmålet er besvaret, så kan vi gå over til spørgsmål fra salen. Lis står sammen med Kai Sandgren. Dem, der går ud af folkeskolen, det har han en spørgsmål omkring. Tak. Værsgo, Kai. Fra dem, der går ud af folkeskolen, og der går videre i en videregående uddannelse, har der været foretaget undersøgelser omkring. Fra 2012 til 2017, der er det kun 15%, der er kommet videre i en videregående uddannelse. Der vil jeg gerne spørge, hvem
hvem vil arbejde for, at for eksempel, hvis man har en folkeskolebarn, at man via SMS holder kontakt med forældre for at opnå uddannelse til børnene, der går ud af folkeskolen. Vi har jo erfaringer med, at hvordan coronastaben har haft kontakten ved lige, for eksempel, optimalt. Og yderligere, der er behov for specialundervisning. Vi må jo til at tænke på de svagheder, vi har i for eksempel i folkeskolen. Hvis vi skal ud over disse svagheder, måske højskoler må indføres. Hvem kan for eksempel arbejde for, at vi opnår højskoler umiddelbart efter folkeskolen? Tak. Ja, nu er der redom af. Angående det spørgsmål her. Nu er der redom af. Kontakten mellem børn, forældre og folkeskolen. Hvordan kan vi arbejde for det? Hvad siger nu, der er redom af? Det første spørgsmål var sms angående lektieløsning. Jamen, denne sms-tjeneste, den bliver meget dyr og tidskrævende. Vi ved jo godt, at os, der er en skoleintraordning. Den bliver alt for lidt brugt. Og hjemtagelse af lektier, det finder jeg svært acceptabelt, fordi mange forældre benytter sig ikke af internettet. Hvis vi skal fremme det her, hvis et barn har lektier for og skal huske det, så skal barnet lære det fra forældrene. Forældrene skal spørge til lektier. Jeg spørger for eksempel min folkeskoleelev om fredagen, hvorvidt vedkommende har lektier for. Og den der med agterudsejling i uddannelse, og den videre uddannelse efter folkeskolen, man kan arbejde for. Man kan benytte sig af folkeskolelærerne. Lærerne kan man benytte mere optimalt. Hvis man samarbejder optimalt med læreren, så kan vi nå optimal udvikling for barnet. Jeg benytter mig udmærket godt af folkeskolelæreren. Jamen, jeg snakker indgående med folkeskolelæreren om barnets, så at sige, udvikling. Så derfor ingen sms. Ja, man kan selvfølgelig snakke om sms-ordning, men det kan også blive for dyrt og tidkrævende. Tak. Og Nalerak Karl Frederiksen. Tak, Kai, for spørgsmålet. Selvfølgelig, hvis vi skal opnå forbedring, så må vi se på alle muligheder, som det vi ser. Skoleeleverne, de har en årlig plan, handlingsplan. Jamen, man kan også tydeliggøre disse og optimere målsætninger og resultater. Her snakker vi jo om, at vi har store klasser med alt for mange elever. Det er i sådan nogle klasser, mange bliver agterudsejlet. I kommunen, der må vi altså planlægge, således at vi og medtage forældrene og give forældrene mulighed for at følge med. Og delagtiggøre forældrene. Så I vil gøre det på den måde, at I vil sige, pådut dem ovenfra, at der skal kun være så og så mange. For eksempel, jamen eksempelvis 26 elever i klasseværelse, det er ikke sundt. Altså, børn bliver jo også påvirket. Hvis vi skal opnå optimal uddannelsesforhold, jamen så må vi altså et maksimalt antal elever i klasseværelse. Og skal lærerne sende sms'er til forældrene?
Jamen, her er det selvfølgelig spørgsmål, hvor stort behov der er her. Jamen, vi kan prøve os frem til, hvordan vi opnår de bedste resultater. Tak. Og Siumut Anni. Tak, Kai, for spørgsmålet. Her. Eleverne i dag, især, de er 26 elever i en klasse. Og det er meget forstyrrende med så mange elever. Der er meget uro i klassen. Hvis vi skal opnå en klasse i ro, jamen så må vi altså gøre antal elever færre. Måske eksempelvis 22 elever. Der er kun én skolelærer i timerne. Hvis vi skal opnå bedre resultater, jamen så skal vi jo også. Der er jo elever, der er urolige. Der er handicappede elever, for eksempel. Så derfor en medhjælper til skolelæreren er der behov for, fordi der er behov for fælles hjælp for at opnå forbedrede resultater. Vi må opnå en medhjælper til skolelæreren, og det kan man afsætte midler til. Og fra Demokratiet, Nadia Olsen, den vigtigste målsætning må være, at elever fra folkeskolen, når de kommer ud af folkeskolen, at de så er klar over og ved, hvad de skal uddanne sig til. Vi ved godt, at folkeskolen trænger til stort løft i dag. Jamen, der er nogen, der siger, at vi må altså sænke antallet af elever i klassen. Men selvfølgelig andre. Vi skal se på andre mulige løsningsforslag, for eksempel. For eksempel SMS-ordning-muligheden. Den forefindes allerede, hvis man vil. Her vil jeg også gerne sige, at forældrenes ansvar er, når mit barn kommer hjem fra skolen, så skal jeg altså spørge til, hvorvidt der er lektier for. Lad os bevæge os derhen af, at i skoleelever, jamen, når skoledagen er over, så slukker man klasseværelserne og forlader dem. Jamen, kunne man ikke benytte dem som lektiecaféer med mulige medhjælpere til stede? Så de forhold, der gør sig gældende i dag, og samarbejder mellem disse er nok, synes du? Nej, det er ikke nok. Vi kan blive bedre alle sammen. Om vi er politikere, om vi er forældre, om vi er lærere. Vi ved jo godt, at vi tager på arbejde for at opnå gode resultater, men der er behov for, at vi alle sammen løfter endnu bedre i flok. Så I er åbne for mulige forbedringer. Tak. Og så går vi videre til Inuit Ataqatigiit og Var Olsen. Hvad tænker I? Mange tak for spørgsmålet, og jeg ved, at lærerne har udfordringer. Og når man så tænker på, at der i forbindelse med arbejdet med børnene har visse udfordringer. Men hvis ikke det er nok, jamen så bliver man nødt til at lave noget andet. Altså, hvor det samarbejde også kan forbedres imellem forældre og så skolen. Altså her i forbindelse med den forældrearbejde, altså hvis man så skal til at arbejde med sms'er, jamen så kommer vi jo så til at tage mere tid af lærernes tid og kræfter på den måde. Jeg kan ikke svare på det. Men altså, det er jo selvfølgelig noget, som skal være en dialog mellem forældre og så skolen. Altså, vi har en god skolepolitik, men det kan så være, at den så skal forbedres. Altså eksempelvis, hvis det er således, at vi ikke har en lærer, at det ikke bare skal være en vikar. Altså, vi bliver nødt til at have en tydelig politik omkring det ting. Og det kan jo så være, at der i forbindelse med det, at man så også kan komme til en klasse, hvor man også på den måde kan få støtte. Og her i forbindelse med det, som Nadia nævnte, at når de så er færdige med folkeskolen, jamen, så skal de vide, hvad de vil på fremtiden. Så derfor så vil jeg gerne inkludere dem med det. Og tak til Adasut. Jeg er ikke helt enig omkring sms'erne, fordi at ansvaret ligger jo hos forældrene. Jeg har selv børn, og mit ansvar for børn,
det er at arbejde for mit barn, således i samarbejde med lærerne. Så når man så tænker på omkring, jamen altså, det er jo nemt at spørge sine børn, om de har lektier for. Jamen altså, på den måde, så kan man så også samarbejde med lærerne omkring den side af udfordringen. Det vil sige, hvis I kommer ind, så vil yderligere ikke. Vi vil gerne arbejde for det. Altså, vi vil gerne arbejde for børn. Og så med tanke på de børn, som ikke går videre. Altså det kan jo så måske være en højskole, altså man kan oprette, således at de også på den måde også kan gå ind i håndgerning, altså og håndarbejde. Det kan være forskellige aktiviteter, som de kan komme ind med. Og så ud fra de kvaliteter, som børnene har, så kan man køre med dem. Altså den er så fra Inatsisartut. Hvad vil I så fra kommunen? Altså, vi vil fra kommunens side altså også, vi skal nok sørge for at lave planlægning omkring det. Også nu er der noget her i forbindelse med højskoletanken. Altså spørgsmålet, fordi at omkring det der med højskolen i skolen. Vi lægger vægt på fra Inuit Redonner, at de skal have en læring. Altså med de unge fra 17 til 29 år. Og vi ønsker at sikre, at de ikke bare stopper op midt i det hele. Og derfor så vil det være nødvendigt, at man kan komme med nogle rammer og nogle informationer, som de kan få. Altså således, at de på den måde også skal hjælpe dem, at vi gerne vil give til samfundet på, hvilken muligheder de har. Altså, det kan selvfølgelig her omkring det der med højskoletanken. Hvad vil fra kommunen Rafik så vil gerne være med til at investere i sådan en skole? Vi vil ikke bygge en højskole, altså som nævnt. Altså, det er jo således, at børnene de skal være klar over, hvilken ting, som de gerne vil efter folkeskolen. Altså, det omkring det der med, så har forældre også rettigheder, og det er med til også at have mulighed for at kunne komme med deres indflydelse på, hvordan det skal se ud. Så derfor så synes jeg, at vi som forældre også skal være vågne over for den del af skolen. Og fra Siumut, hvad mener I? Altså højskolen er jo noget, som Inatsisartut skal arbejde på. Altså, jeg vil selv personligt, så ønsker jeg, at vi skal have en multiværksted, og det er jo noget, som jeg så også har været med til at starte. Det, som jeg har hørt, det er således, at desværre er blevet standset med denne multiværksted. Og det er jo så med tanke på de, som er blevet tabt af de skoleelever efter folkeskolen. Og så derfor så er det jo regeligt. Så derfor så synes jeg, at det er jo noget, som vi ønsker, at det skal genoptages. Og så går vi videre til Inuit Ataqatigiit. Jamen, hvorfor har man standset multiværkstedet? Altså, den kører. Altså, vi vil selvfølgelig gerne være med til at forbedre den. Altså, omkring de lærere, som er i Bjørksavik. Jamen, altså, de har jo også behov for efteruddannelse, og det er jo også det, som vi skal tænke på. Og tiden kører. Så derfor så går vi videre til den næste spørger. Det ser ud til, at der ikke er flere spørgere. Der er ikke flere, der er blevet skrevet op. Vi skal lige meddele, altså, jeg vil gerne have, at dem, som gerne vil spørge, kan komme til mig med deres spørgsmål. Så værsgo til den næste spørger. Jeg vil gerne spørge, fordi I altid taler om de ældre. Først vil jeg gerne høre Siumut, hvis I nu også vil være i forreste linje, om de vil arbejde for en alderdomshjem. Og som det andet. Jamen altså, så er det jo så dem, som er omkring de ældre, som... Tak for spørgsmålet. Altså,
Vi er klar over, at medarbejderne blandt alderdomshjemmenes medarbejdere, de er blevet færre. At selv i den situation, jeg synes, at når man kun har en nattevagt i et stort, og det er farligt, og specielt for dem, som arbejder med det, og skulle der ske et eller andet, og hvis der sker nogle ting, jamen hvad skal de så gøre? Det er ganske farligt. Altså med tanke på dem, som er i den situation blandt de ældre. Altså fra den tid, hvor jeg så har... Altså vi har lavet en lille CD omkring de ældre, hvorledes at man kan arbejde med dem. Altså skal vi så bygge en alderdomshjem? Vi bliver nødt til at undersøge. Altså der er yngre, som er handicappede, som er blevet placeret i alderdomshjemmene. Et bjerg kan benyttes for dem, som er. Altså, hvor vil I så hente pengene? Vi skal selvfølgelig have det. Altså, hvis vi kan bruge 8 millioner kroner i forbindelse med teltet til corona-anbringelse, jamen så kan vi jo faktisk sagtens finde dem. Hvad siger I så fra det første, som vi skal se på her? Det er, at budgettet er allerede blevet behandlet for det kommende år. Altså, når vi kommer ind fra Nødderagt, så er vi helt sikre på, at vi så vil benytte muligheden for at kunne ændre det. Fordi det er nødvendigt med at ændre det. Også fordi, at man i Østgrønland har mangel på en alderdomshjem, så derfor bliver vi nødt til at gøre det. Altså, det er jo så ud fra det behov. Altså, de er i gang med en legeplads til flere millioner. Hvorfor er det således? Hvor skal I så hente? Jeg har sagt, jamen altså, hvis en legeplads til 300 millioner, har vi virkelig råd til så mange ting, og vi er i gang med disse ting. Vi bliver nødt til at prioritere. Og altså, nu jamen altså, hvorfor har vi ikke engang mulighed for at kunne træne? Altså, nu taler vi omkring de ældres situation. Hvad vil I gøre for de ældre? Tak for spørgsmålet. Vi har behov for et trygt tilværelse, os alle sammen. Så derfor så har man så også afsat midler til de ældre, således at man på den måde også kan have en tryg miljø for de ældre, således at de kan bygge. Vi ved ikke, hvornår den bliver færdig, men man har lavet en investering, altså man har afsat midler til det. Og man har lavet i Frederikshov, i Værmjøt, og så i Østgrønland har vi jo så nogle planer for at lave. Altså, jeg ved, at jeg har forstået, at der er en ekstra sundhedsmedhjælper. Og det er selvfølgelig også det der med en tryg område. Altså, nu bliver det jo så nævnt, at der kun er en nattevagt blandt de demente, eller i alderdomshjemmet. Altså, har I så glemt de ældre? Man skal ikke glemme de ældre, og det er ikke kun ét, og der skal ikke kun være én nattevagt. Og selvfølgelig vil vi jo gerne have trygge rammer for alle. Hvad kan I så gøre? Helt sikkert, jamen altså, vi vil jo selvfølgelig forbedre de forskellige muligheder i kommende. Altså, der ønsker, at man også skal have de ældres omsorg også skal forbedres. Så derfor skal man ikke godtage de besparelser, som også har fundet sted. Altså, de forskellige besparelser, man gør, det er ikke sundt for de ældre, at man sparer fra de ældre. Jamen altså, vi ønsker at de ældre også skal kunne gøre det. Jeg vil gerne bygge en alderdomshjem her i Nuuk. Altså, det er jo interesse for, at man skal have et alderdomshjem her i byen. Jamen altså, her i forbindelse med det, så jamen, det kan så være i Pärmut eller i Tasiilaq, eller også her i Nuuk. Jamen altså, det er jo så i forhold til, hvor mange ældre, der bor i en by. Det er jo selvfølgelig en prioritet, og vi skal jo selvfølgelig også prøve på at finde de midler omkring det.
Og så går vi videre til demokratisk Nadia Olsen. Hvad vil I sige? Vi mener, at det er det sundeste, som vi skal gøre, det er fra fødsel til man havner blandt de ældre. Jamen, vi er klar til også at arbejde med det. Vi vil gerne arbejde med et ældrecenter, og der tænker man også på de demente, som også skal medtages i forbindelse med den planlægning. Altså omkring det der med, altså vi skal også kunne finde Grønlands proviant, således at de ældre også kan spise det, som de ønsker at tage. Jamen, vi vil være med til byggerierne i forbindelse med tanke på de ældre. Og man bliver nødt til også at tage altså borgerne med i og høre dem på, hvordan de vil gøre. Er det forsvarligt at have en enkelt nattevagt? Altså, hvis behovet er der, jamen, så vil vi jo gå lov tilbage til. Fordi vi ønsker jo, at de ældre også skal have mulighed for at have nogle trygge rammer. Det kan ikke være rigtigt, at en 81-årig skal prøve på at skovle sne væk uden for sin dør. Jamen altså, den frivillighed, der allerede findes i samfundet, jamen altså, der er jo dem, som kan det. Jeg er sikker på, at der her i kommunen Sermersooq har den mulighed, at der er den mulighed for, at man også kan hjælpe til blandt de ældre fra de unges side, uden egentlig at nævne en masse tal på omkring tal. Vi vil gerne bygge et ældre. Vi har allerede et alderdomshjem. Så derfor så ved vi jo godt, at der er mange, som også er på vej til at blive ældre. Jamen altså med tanke på byggerierne, så vil vi jo altid i forhold til de muligheder, der er, og behovene, som rejser sig efterhånden. Nu har I så nævnt omkring disse ting, hvordan omkring den grønlandske proviant blandt de ældre i alle domshjemmene. Det problem, så synes jeg, at man kan gøre. Jamen, vi ved jo godt, at der er, i løbet af sæsonerne, så er der jo mange fangere, som er ude og fange. Jamen, altså, vi kan måske fjerne mange af de små hindringer, der er kommet igennem lovgivning, således at de ældre også på den måde kan have mulighed for at få det, som er behov af, så de kan få grønlandsk proviant. Jo, tak. Jamen altså, vi kan jo ikke sige, hvis ikke alle byerne ikke medtages. Med tanke på kommunen Sermersooq, netop i den her time, så er det kun Nuuk. Det er ikke kun Nuuk, og laves ikke kun i Nuuk. At det er jo ikke kun Nuuk, så skal vokse. Det er jo selvfølgelig også de andre byer, som man tænker på. Når man tænker på alderdomshjem, jamen så skal man også bygge dem ude på kysten, altså der, hvor kommunen Sermersooq. Det er vigtigt, at man også holder fast i de her ting, at man også skal kunne følge op på at de har fået lovning på at få disse ting. Og jeg synes, at love dem noget og ikke gøre ud af det, det er ikke passende. Hvad vil I gøre her for at bygge et alderdomshjem herinde? Der er mange alderdoms. Jeg mener, det er 2 eller 3. Og i forhold til førtidspensionisterne, jamen altså dem, som er i vi vil jo være med til at arbejde med. Vi vil være med til at anbringe dem, som er i Piarsuk, til andre mere venlige til de handicappede. Og hvordan vil I finansiere det? Jeg kan ikke sige, hvor man skal finansiere det fra, men vi vil være med til at undersøge muligheden. Ja, tak. Nu er vi jo så færdige med de første 45 minutter, og vi skal til at afslutte den del. Og når vi så har fået udskiftet de forskellige, som er med i partiernes ordfører eller kandidater, jamen så kan vi fortsætte. Tak.